Hej og velkommen til Vibe of Life Yoga Challenge november 2017. Jeg hedder Sara Kvist, og det her det er det andet år i træk, at Vibe of Life afholder en challenge som den her. Jeg har set rigtig meget frem til at lave challengen med jer i år. Netop fordi, at når vi laver den igen og igen og igen, så er der en større mulighed for, at vi over tid kan lave et fællesskab omkring det her med at gøre noget godt for sig selv, så man over tid opfordrer sig selv og hinanden til at komme igennem de her dage, hvor man hver dag giver en lille bid selvkærlighed til sig selv og dermed også til sine omgivelser. Vi lever i en hverdag, hvor vi har rigtig, rigtig travlt, vi har rigtig mange bolde i luften, og det betyder også, at vi det meste af tiden er fæstnet i vores tanker og i vores følelser. Det her med, at opmærksomheden trækkes opad, det betyder, at vi kommer væk fra kroppen. Så ved at introducere yogaen, ved at introducere åndedrættet og bevidsthed samlet omkring bevægelse, så gør det, at vores opmærksomheden trækkes mere og mere indad. Og når vi trækker opmærksomheden indad, så er det ligesom om, vi søger igennem det her lag af tanker og følelser og bevægelse, som er. Når vi kommer helt ind, så lærer vi at være nærværende i øjeblikket. Vi lærer at være nærværende med os selv og lærer at acceptere og se os selv i et helt anderledes lys. Det vi lærer på yogamåtten, det kan vi også trække med os ud i livet. Så når vi laver en lille smule hver dag over 30 dage, så vil det sætte sig som et print i os. Så det, som vi laver på måtten, vil blive integreret både bevidst og ubevidst i livet. Og det er det, som også er intentionen bag. Yoga er forening af det indre. Ja. Den her challenge, den er for alle. Det vil sige, hvis du ikke kender til yoga, eller hvis du kender meget til yoga, hvis du har været med før eller ikke været med før, så har du mulighed for at deltage. Det du skal bruge er en måtte eller et område, hvor du har mulighed for at lave yogaen. En pude er også en god ting, som vi kan bruge til at installere os i forskellige stillinger, som gør det lettere for os. Hvis du ikke har en yogamåtte, har du også mulighed for blot at bruge en pude under knæene eller til at støtte dig. Jeg har måtten med, for at det gør det lettere at installere dig i stillingerne. Ja. Der vil være en masse omkring åndedrættet og en masse omkring indstillinger af bevægelserne og stillingerne. Hvis man ikke er vant til yogaen, så vil det virke fremmed, og det vil være måske svært at både lave bevægelserne og være i åndedrættet samtidig. Men blot vid, at over sigt, så vil det være lettere for kroppen at installere sig selv, så der vil være overskud til, at du fokuserer på åndedrættet. Men alting har sin begyndelse. Ja. Yoga-challengen bliver delt på Facebook-siden, så hver dag kommer der en ny video op, og der vil komme et link til to forskellige afspændinger. Så hvis du vil have mere, så har du mulighed for at lave de her afspændinger efterfølgende, eller på et hvilket som helst andet tidspunkt. Det er ikke altid, at der kommer en notifikation omkring, at der er en ny video, så du har også den mulighed, at du kan abonnere på Vibe of Life's YouTube-kanal. Og her der vil videoen blive delt hver dag også, og der vil du modtage en e-mail om, at der er en ny video til dig, og det kan nogle gange gøre, at det bliver lettere for os at få gjort de ting, som vi egentlig gerne vil. En anden ting, som er anderledes i år, det er, at der er et 5-tours yoga-klippekort til yoga i Odsherred, og en energifrigivende behandling på højkant også. Intentionen bag det her, det er selvfølgelig, at du opfordres til igen og igen at være med i yogaen, fordi der netop kan være noget ved os, at der er noget på den anden side. Det gør det nogle gange lidt lettere for os, hvis vi har en gulerod også.
og netop det her med at kunne støtte hinanden i det. Hvis du vil være med i muligheden for at få de her klippekort og energifrigivende behandling, så hver dag der kommer en ny video, hvad enten det er på Facebook eller på YouTube, så blot gå ind og kommentere eller lav en smiley eller et hjerte eller hvad du har lyst til. Og så følger jeg op på dem, som har lavet flest kommentarer undervejs. Hver dag en ny kommentar. Og så vil du få at vide, om det er dig, der har vundet efterfølgende. Ja. Det tror jeg var det for nu. Så jeg ser rigtig meget frem til at lave challengen med dig. Og du er meget velkommen til at skrive eller ringe, hvis du har spørgsmål eller andet. Og ellers må du bare have en fantastisk dag, og jeg glæder mig meget til at komme i gang med dig. Namaste.